Jeg hedder Jonas, og jeg er afdelingsleder her i Thyhallen, hvor jeg varetager fitnesscenteret og svømmehallen. Vores behov her i Thyhallen har været, at vi har været i gang i et nybyggeri, så vi trængte egentlig til et helt nyt setup i vores fitnesscenter med nyt udstyr. Så vi søgte på nettet og ledte efter nogen, der kunne tilbyde den hele pakke, samtidig med, at vi havde en fornuftig pris og en god kvalitet. Processen med Fitness 360, den var helt fantastisk. Det jeg søgte, det var jo en sparringspartner, der kunne komme med deres indblik i, hvordan vores center kunne blive sat op, som er en speciel dynamik i og med, at vi har mange forskellige brugere, seniorer, unge, elitesportsudøvere. Så jeg trængte til en partner, som kunne kigge ind i det, og samtidig holde mig med ind i den her loop af information. Og jeg følte virkelig, at jeg havde en partner, som kom med noget rigtig god feedback, samtidig med, at de ikke tog fuldstændig over, at de tog mine ønsker og mål med centeret med sig. Feedbacken fra vores medlemmer har været super positiv. I takt med det her setup, vi har lavet, så har det været rigtig godt til alle de forskellige brugere, vi har. Seniorerne, de unge, elitesportsudøverne, har der været en rigtig god feedback på. Efter vi har fået leveret udstyret, der valgte vi at tegne en serviceaftale. Så opfølgningen har været fantastisk for Fitness 360, og når der har været det mindste, jamen så er de fulgt hurtigt op, og vi har fået fikset det, der skulle fikses. Så det har været en positiv oplevelse.